Hej med dig. Det er i dag søndag den 1. november, og jeg vil komme med et lille indlæg her omkring fiskeolie, omega-3 olie og hvorfor man skal tage det. Jeg har taget fiskeolie nu igennem 6 måneder. Denne her fiskeolie, som du kan se her på skærmen, fiskeolien kommer op fra de norske kolde have, og den er udvundet direkte fra skib efter fangst. Maks 2-3 timer efter at fisken er fanget, der er fiskeolien altså udvundet og hældt direkte på flask. Det betyder en meget lav totox-værdi, og totox det har noget med iltning at gøre. Når først olien ilter, så bliver den harsk, og så er den ikke god mere. Det undgår vi ved den olie her, fordi den som sagt har en så meget lav totox-værdi. En totox-værdi helt ned på 4 er der blevet målt på den her olie heroppe fra. Hvorfor skal vi tage den her olie? Det skal vi, fordi at rigtig mange mennesker i Danmark og i hele Vesten har et meget skævt fedtsyrebalanceniveau i deres kroppe. Med et skævt fedtsyre-niveau mener jeg et skævt forhold imellem omega-6 og omega-3. Vi har alt for meget omega-6 kontra omega-3 i vores kroppe, og det betyder, at vi stille og roligt, uden at vi selv, i hvert fald til at starte med, er klar over det, går og opbygger nogle indvendige betændelsestilstande, som på sigt kan udvikle sig til nogle kedelige følgesygdomme, som jo ingen af os ønsker. Inden jeg begyndte at tage den her fiskeolie, havde jeg et niveau på 1,12, det vil sige 1-12, 12 gange så meget omega-6 som omega-3. Efter 5 måneder fik jeg lavet en ny test, og der var niveauet faldet ned til 1-3, det vil sige kun 3 gange så meget omega-6 som omega-3 i min krop. Det her det er en unik olie, og hvis man er interesseret i olie generelt, fiskeolie generelt, så må I gerne kontakte mig, enten her via Facebook eller ring til mig på mobil, som er 30 30 65 75. Kan du have en fortsat god søndag.